Dags YouTube, Dags YouTube, og velkommen til Marlocraft. Det er bare lidt en hurtig video på, hvad de forskellige ting er på den her server. Jeg er admin, skorstræk OP. Lukas Riese, han er ejeren af serveren. Han lavede den her for et halvt år siden. Og så har vi en moderator ved navn Dalle. Det basiske i den her video, det er, at vi kører lige igennem de forskellige ting. Mods, altså eller ikke mods, regler og rangs og egentlig hvad den her server den går ud på og dens formål. Jeg har lavet spawn, jeg har lavet to spawn indtil videre. Der var det gamle spawn, altså det første spawn kan man købe, altså ikke for rigtige penge, men for endgame penge, 300.000. Men lad os køre det igennem. Jeg byggede det her spawn samt skilte og alt muligt andet. Regler. Du skal ikke spørge om rang. Hvis vi føler, du gerne, eller skal være admin, så skal vi nok give dig admin. Ingen hacks eller mods. Du skal også lade være med at spam. Du skal respektere staff, som om det var din gud. Og staffs ord er lov. Og så skal du heller ikke spørge om ting. Brug et mildt sprog. Fordi du skal bruge et mildt sprog, det er fordi, vi har nemlig mange børn, der spiller på den her server. Helt ned til 6 år gamle. Du får kun to chancer, altså for eksempel, hvis du bruger X-Way, har du allerede brugt en chance. Og efter to chancer, så bliver du bandet. Ikke bare temp bandet, men permanent bandet. Og her er vores staff. Vi har ikke særlig mange staff, på grund af, ja, det har vi bare ikke. Jeg er admin. Lukas Ries, han er ejeren, og Dalle 2000, det er moderatoren. Lukas Ries, han spiller ikke så meget på serveren, men det er derfor mig og Dalle, vi er her til at så holde styr på tingene. Jeg er DJ Sora. Det har jeg godt sådan lidt fundet ud af. Vi har også en hackertal, hvor vi holder styr på alle dem, der hacker. Så I kan godt se, at vi kan sådan rimelig meget op i det. Og sådan rimelig mange, som hackede. Men der er også rigtig mange, som er blevet bandet for det. Men vi lige skal fortælle os spawn, så har vi et plug-in-rum. Nå jo, så skal vi også lige skulle tage det. Dalle han er på lige nu. Sådan der. Vi har nogle basiske plugins, så har vi også nogle lidt anderledes nogen. For eksempel, vi har Group Manager, så har vi Chest Shop og Factions og Anti-PvP-logger. Anti-PvP-logger, det betyder simpelthen, at hvis du er i PvP, og så du bare logger ud, fordi du er tæt på at dø, så bliver din avatar stående, så kan blive slået ihjel. Så du kan egentlig ikke logge ud. Og Factions, ja, den kender vi godt alle sammen. Group Manager, ja, det er så ens rang, for eksempel. Ja, admin, det har jeg slet ikke hørt endnu. Og Lukas, han er owner, det er det, hvad Group Manager gør. Hvad var det med? Chest Shop. Chest Shop, det er simpelthen, hvor du kan sælge dine ting og købe ting. Så har vi også jobs, MC jobs, hvor du kan fx være miner, så kan du mine ting, og så få penge for det. Griefing, PvP og raiding, altså stjæl, det er tilladt, så længe... Ja, der er ikke nogen regel for det, men... Så du må gerne grief. Du må gerne melde ind i en faction, og så bare ødelægge det samme. Altså så bare ødelægge alle bygningerne i faction, du lige har joined, og så bare forlade den igen. Lad os se. Skal vi tage job? Ja, lad os prøve det. Så der er også lige mit frame rate en lille smule ned. Som I nok har lagt mærke til det, så bruger jeg Nodus. Det må du ikke, fordi du er ikke admin. Admin og owners derovre, de må godt bruge hacks. Det er det shoppen. Der er lige rage critter. Det her det er PvP arenaen. Den har jeg også bygget. Det der, det skulle så være, hvad hedder det, vores mob arena, men den kunne vi ikke få til at du. Så har vi jail derovre. Lad os se. Lad os kigge på de forskellige rang. Skal vi ikke? Jo. Du kan donere via PayPal. Du er nødt til at oprette en account for at kunne donere selvfølgelig. Og så skal du bare sende pengene til Laura, på laurahart@gmail.com, altså for den rang du gerne vil have, og så skal vi nok give dig den rang med det samme. For premium får du feed og kill all, 5 valgfri enchantments og 10.000 in-game cash. For VIP får du feed, kill all, adgang til VIP-shoppen og 10 valgfri enchantments og 20 ekstra faction power, hvilket betyder du bare kan klæde mere land. Mega awesome. Så elite koster 75. Og får du feed, heal, kill all, enchant,
P-time. P-time, det gør bare sådan, at du kan ændre tiden, altså på din egen skærm. For eksempel, nu er det nat. Jeg kan lige få det til at være nat. Så kan du bare gøre sådan her, P-time. P-time day. Mener hvis det er. Ja, og så er det bare dag på min skærm, men det er stadigvæk nat. Normalt. Og så kan du få et farvet nickname. Du kan selv bestemme det, og du kan altid ændre det. Får selvfølgelig også adgang til VIP-shoppen. Og så, jeg gider ikke til at læse alt sammen op, men du kan selv se dem, hvis du joiner serveren. Det er sådan rimelig simpelt. Du skriver bare streg. Warp, og så, hvad var det? Donate, selvfølgelig uden punktum. Det er bare noget, jeg plejer at gøre. Ja, men det er sådan rimelig meget, hvad der er. Når, eller hvis du joiner serveren, og så du siger, at du har set min YouTube-video, at du kommer her fra min YouTube-video, så får du 5 diamanter, fordi så vil jeg nemlig gerne se, om det her med YouTube, det faktisk får flere spillere. Men vi ses. Gode hilsner for mig, Didi Sora, Lukas Riese og Dalle. Og god jul.